Vi er nået til episode nummer 16 i min ATEM miniserie, og denne her gang der skal vi tale om Supersource. Som de fleste nok er bekendt, så var jeg så heldig at modtage min ATEM Mini Extreme ISO i går. Og den er spækket med en masse fede features, og en af dem det er Supersource. Og så spørger du sikkert, hvad er Supersource? Jamen, Supersource, det er det, man tit ser fra store tv-produktioner, hvor man kan placere gæster i forskellige bokse, eller hvad det nu måtte være. Og det er noget, man normalt kun finder i de rigtig dyre switcher, så jeg er meget, meget begejstret for, at det lykkes at få proppet ned i så relativt en billig enhed, som den dog trods alt er. Men lad os som altid prøve at hoppe over i vores ATEM Software Control og kigge lidt nærmere på det. Og herover i ATEM Software Control, så har vi Supersource-fanen her. Og der er fire prædefinerede layouts, og vi kan lige prøve at tage det første her. Nedenunder, der kan man vælge en boks, og igen nedenunder, der kan man så vælge, hvad der skal være i den boks. Men jeg prøver lige at slå det til, så giver det måske mere mening. Og det gør jeg over på den her knap, der hedder Supersource. Og nu kom så de fire billeder op, og det er jo så billeder, man kan få, eller bokse, man kan få arrangeret på forskellig vis. Der er som sagt de fire layouts. Hvis jeg begynder at klikke rundt i dem med musen, så ender jeg i en blindgyde på et eller andet tidspunkt, men jeg tager godt lige prøve dette layout. Så det er der omarrangeret den boksene lidt og skaleret nogle af dem lidt mindre. Og som I sikkert kan se nu, så har jeg en animation kørende i baggrunden, som kører fra en Raspberry Pi. Men det kunne være rigtig fint. Altså, der er rigtig mange muligheder med det. Men fire layouts, det er jo meget begrænset. Heldigvis så findes der nogle gave gutter i USA, der hedder A2C Productions. Og de har været så venlige at stille en frygtelig masse layouts til rådighed. Dem installerede jeg i går aftes, og jeg skal ærligt indrømme, at jeg ikke er kommet helt til bunds i det endnu, så det er muligt, at jeg lige får klikket lidt forsigtigt rundt, men det er lige så meget for at illustrere, hvad der er muligt. Og så må jeg øve mig lidt efterfølgende. Så hvis jeg lige klikker her på A2C, og så kan vi prøve at vælge sådan et fire layout. Så her på skærmen, der har vi så, hvad hedder det, fire bokse. Og der kan jeg så hernede på min Stream Deck, der kan jeg så vælge at gøre et af dem større. Og nu kan vi prøve at køre mit eget større her for eksempel. Og så kan vi køre ned i et layout med 3, og vi kan køre 4'en op der, og vi kan tage med 4 her igen, og vi kan køre den her op. Så hvis vi lige vender her en gang, det er de der makroer, som jeg har fået hentet fra A2C Productions. Og på Supersource Sources, det er så det, at man vælger, hvad der skal være i de respektive bokse. Og det ser jo rimelig uoverskueligt ud, men det er faktisk bygget ret fornuftigt op. Så jeg tænker, at når man lige har brugt det et par dage, så ligger det lige til fingerspidserne. Og så kan man så trykke her på Lux, og så er der forskellige måder, de der bokse de bliver arrangeret på. Men udover det, så har man så også de der transitions. Og jeg kan lige se, jeg har lige kamera der er lige slukket undervejs. Det får jeg lige fikset, og vi tager lige og kører 2 op her, og så skal jeg lige have fikset den anden kamera der. Så her der er altså simpelthen alle mulige og umulige måder at skifte rundt på. Så jeg tænker, I kan se ideen i det. Det er i hvert fald super godt, så det skal jeg lige have leget lidt mere med. Så det var egentlig det hele. Igen, der er så mange ting lige at sætte sig ind i. Jeg har kun ganske kort lige noget at snuse til overfladen. Nu skal jeg træne, og det er jo altid en god idé, når man starter ud på noget nyt. Det er at tage det stille og roligt, få kigget godt og grundigt på det, og så lige pludselig så falder det en helt naturligt. Så jeg glæder mig til, at jeg når til det punkt. Men som altid, hvis der er nogle spørgsmål eller noget, jeg skal undersøge, så sig endelig til. Jeg elsker at hjælpe og dele ud af min nørdede viden. Vi tales ved. Hej.